Jeg har altid været helt tosset med batterier. Og det hele det startede med, at jeg fandt et af min mors husholdningsapparater. Og det batteri, det bliver det første batteri i min samling. Og som 13-årig, der er jeg faktisk op på en samling af små 1100 batterier. Har du nogle store batterier? I dag, der må man jo ikke gemme batterierne mere. Man må slet ikke have dem i hjemmet. Og du må heller ikke putte dem i skraldespanden. De skal genanvendes. Så husk at sige rigtigt farvel til dine batterier.